4 juin 1993. Un lion privé s'écarte de Rhodes. Qui est d'abord et pourquoi? Pourquoi pas? Qu'est-ce que cela a à voir avec nos yeux? La guerre en Irak. Les fruits. L'inceste. Des couteaux. Un globe. Et oiseaux. Og nu igen koret af Side de Nattergal fra Grækenland. Type D. F. Den snæb står vidt åben under den snærende afslutning. Lyden må altså komme fra nattergalens stemmeorgan Syrinx. Alligevel lyder den meget støjagtig. Næsten som når man trækker en træske hen over et træmmeværk. Lad os nu lytte til nattergalens sang en tidlig maj morgen i Fuglsang Park på Lolland. Thank you.
bare fucking slå en masse hvide amerikanere ihjel. Nu kommer jeg og slår jer ihjel. Fucking hvide amerikanere. Thank you. Oh, jeg parterer jer. Oh, jeg smadrer bilen over det hele. Jeg vil ikke høre på, hvad jeg har at sige. Og kan! Og kan! Og kan! Jeg vil ikke høre på dig. Nej, nej, nej! My fellow Americans, major combat operations in Iraq have ended. In the Battle of Iraq, the United States and our allies have prevailed. Hvor fanden? Hvor er min cigaretter? Hæ? Hvem er min cigaretter? Jeg spiste dem i går. Altså også hvis jeg dør bagefter. Det synes jeg sgu er delikat, at man opfører sig. The tyrant has fallen, and Iraq is free. Hey, nu kommer de igen, nu kommer de igen. Stop! Nej, I skal ikke løbe efter mig. Nej, må ikke gøre noget af mig. Nej, undskyld. Gud, det var ikke med mig. Giv slip! I må ikke kvæle mig igen. Jeg er død. Jeg vil ikke dø. Mor, det var ikke med mig, at jeg voldtog dig. Det var med spinat. Mor. Jeg kunne sgu godt spise en tærte lige nu. Our coalition will stay until our work is done, and then we will leave, and we will leave behind a free Iraq. The Battle of Iraq is one victory in a war on terror that began on September the 11th, 2001, and still goes on. Freedom and seeing my family once again.
But that ship has sailed. I guess all in all, I wish I wasn't American.